For satan, Niklas. Fuck, det er sjovt, hvis om en lille time, når vi er færdige. At den bare ikke har optaget. Ja, 100%, det her. Damn, okay. Skal jeg introducere? Det gør du bare. Kort. Okay. Valdemar. Niklas, Valdemar. Vi kender hinanden fra gym, Ja, for søndag. og vi blev begge to studenter i sommers. Og har egentlig ikke set hinanden super meget. Nej, der er jo nogen, der flyttede til København, og så er der en anden, der flyttede til København for nylig. Jeg flyttede til København for et halvt års tid siden. Ja, præcis. Og så det gjorde du for hvad, en uge siden, 2 uger siden? Ja, det... Jo, 2 uger siden. Det er jo... Og så her forleden, det er faktisk, ja, 2 dage siden. 2 dage siden sad vi på en café Ja. og fik den pissefede idé. Jeg ved ikke, hvor meget vi må bande her. Ja, fuck det. Fuck det. Altså, men det skal jeg sige, det var ikke bare en hvilken som helst café. Det var Espresso House. Vi sad på Espresso House. Og det her, det er... Vi er hverken reklameret eller noget. Det vil vi meget gerne. Espresso House. Ja, men vi sad på Espresso House fredag den 15. marts. Sad vi på Espresso House. Og der begynder vi at sidde og snakke. Og lige pludselig finder vi ud af, at det skal lige siges, Niklas han har lavet podcast før for noget, der hedder... Unge iværksættere. Lige præcis. Tjek den ud også. Godt podcast. Men vi sidder og snakker om, at jeg har faktisk gerne vil starte et podcast, bare fordi at jeg synes, det kunne være hyggeligt. Og Niklas han gad også godt, hvor at det faktisk er ham, der sidder og sådan... Jeg producerer den anden. Jeg er ikke selv på den. Altså jeg producerer podcasten. Du producerer det lige præcis. Og jeg havde tænkt på, jeg gad også vildt gerne være på en podcast. Fucking ligeglad, hvad det er. Ja. Bare et eller andet. Det er fucking hygge. Fuck, jeg er så meget fuck. Fuck det. Ja, så vi bliver simpelthen enige om, vi starter sgu en podcast. Vi starter fucking podcast. Os to. Og ja. 2 homies, der ikke har set den anden lang tid, mødes til en kop kaffe og bliver enige om, nu starter vi et podcast. Og vi starter det ikke, fordi vi vil blive kendt eller noget, men vi starter det faktisk, fordi vi gerne vil hygge os sammen. Og vi starter det, fordi vi gerne vil have en lille time, 1,5 time hver søndag, hvor vi måske lige kan zone ud og bare være os, hvor man ikke skal tænke på noget andet. Det er præcis. Vi blev også enige om, at vi kommer ikke til at klippe. Nej, det bliver sgu... Nej, overhovedet ikke. Det bliver bare lagt op, som det er. Den usleben diamant, eller hvad fanden man skal kalde det. Ja. Og så håber vi selvfølgelig, folk kan lide det. Det gør det jo lidt mere sådan, hvad kan man sige, nostalgisk, at vi ikke gør noget ved det, og vi bare lægger det op, som det er. Men den idé fik vi, og nu sidder vi her. Nu så er vi her 2 dage efter. Og optager første episode til vores podcast. Ja. Og vi tænkte jo sådan lidt, det skulle være omkring, hvad vil vi med det her podcast, og hvem vi to er. Nu er det jo dig og mig, der er hostene, kan man sige. Så hvem er vi, og hvad er vores mål i fremtiden og sådan noget? Bare en generel introduktion. Vi vil jo også gerne en gang imellem måske have en gæst med. Ja, hvad vi tænker. Nogle af vores venner måske, eller nogle... Hvad det nu bliver til. Fremmede, Det er lige præcis. Det ser vi på. For det meste nok bare os to. Ja, det tænker jeg. Men ja. Ja, du var jo ved, hvad var det, du sagde før? Nogle af de grunde til, at vi ville starte den. Altså, jeg tror... Altså, en af de grunde til, at jeg gerne vil have en podcast, det er, du ved, man kommer ind i nogle lidt dybere snakke, end normalt 100%. på en podcast. Og så lærer man rigtig meget af det, det tror jeg. Ja. Jamen altså, som vi også snakkede om der fredag, der, når du har et podcast, jo længere tid du har et podcast, altså jo bedre et ordforråd får du. Altså, du bliver bedre til at sidde og snakke uden, altså, at der skal være pauser, eller du skal tænke over, hvad det er, du siger, fordi at det bliver mere normalt for dig at sidde og snakke. Præcis. Det er meget vigtigt for os, at det også går op i, at det er en samtale, vi har mellem dig og mig, og vores gæster, vi endelig får ind, end at det skal føles som en eller anden form for interview eller andet. Men det skal ikke være en mærkelig stemning, der er her. Det skal bare være 2 homies, der sidder og snakker sammen. Og det kan være om hvad som helst. Altså, som sagt, i dag, der er planen, du ved, det bliver bare en lidt introduktion. Ja. Hvem er vi og så videre. Men planen er jo at i de næste mange episoder at komme ind på... Alle mulige forskellige ting. Altså, der er ikke noget, jeg vil afvise fra starten. Nej, lige præcis.
Som vi har sagt, altså det er noget, vi gør for at hygge os. Det er noget, vi gør for at zone ud. Vi har været i kirke i dag til en random barnedåb. Fik Niklas overtalt mig til, at vi skulle tage i kirke. Og så kommer vi ind, og det er en barnedåb. Og det er, altså, jeg har aldrig været til barnedåb før. Aldrig nogensinde været til barnedåb. Det er en lidt anderledes følelse af, at man er til stede, når en anden person bliver født, eller ikke født, men, altså, men bliver døbt. Og så kommer vi ud, og altså, vi har haft en totalt chilleren, men alligevel også lidt fucked up dag. ja, det kommer vi også lige ind på. Det kommer der er sket meget i dag. Det kommer vi ind på lidt senere i dag. men altså, det startede ud med, at det skulle være det, så vi har det tager en time, sådan en søndagskirke-agtigt normalt. Ja. Jeg er jo gået i kirke i 1,5-2 måneder. Ja. For nylig begyndte at blive meget kristen. Ja. Jeg er jo vokset op fuldstændig modsat. Ja. Ikke nogen af mine forældre, der er kristne. Nej. Så har jeg for nylig fået en virkelig god ven, efter jeg er gået ud af gymnasiet, som er kristen, og som fik mig til at tænke over det meget, altså kristendom, Gud og så videre. Og så selvom jeg altid har været fuldstændig sådan der, Gud findes ikke, der er no way, jeg er meget logisk tænkende, så begyndte det at give mening, og faktisk som jeg begyndte at tænke mere og mere over, og for nogen der lyder det her jo helt væk, og altså for mig for et år siden lyder det jo også helt væk. Ja. Men som jeg begyndte at tænke mere og mere over kristendom og Gud og så videre, så synes jeg bare at generelt alt begyndte at gå bedre. Ja. Men hvordan var det, at, altså nu siger du, det var en af dine gode venner, du har lært at kende, efter du flyttede herind. Hvad var det, der gjorde, at han som sådan, kan man sige, fik dig overtalt til det her med kristendom og kirke? Altså det startede jo med, at vi var jo begyndt at gå på café. Ja. Jeg kan jo godt sige, det, altså Mik, som forhåbentlig også skal være gæst snart. Ja. Det var ham, der har været på podcasten, den anden podcast, som jeg producerer for unge iværksættere. Så vi var begyndt at gå på café sammen en gang imellem, for at snakke især om podcasten, men også bare generelt. Vi var begyndt at kunne blive ret gode venner. Og så kommer vi jo selvfølgelig ind på det med, at han er kristen, før eller senere. Og så snakker vi om de her angel numbers, som jeg jo synes lyder helt forrygt. Men så begynder jeg faktisk at se dem mere og mere. Altså, ved du hvad angel numbers er? Ja, jeg har hørt lidt om det, men så meget... Og jeg ved det heller ikke helt præcis, men du ved, den forståelse, jeg har indtil videre, og der er jo sikkert meget mere detaljeret omkring det, men det er jo, du ved, de her tal, som for eksempel 111, 222, 333, hvis du ser dem på klokken, for eksempel, det kan være alle mulige steder, men især på klokken har jeg set det meget. Hvis klokken er 13.33, så 333, ja. Den begyndte jeg at se mere og mere, og det kan jo være rent tilfælde, det ved jeg jo ikke, men det der, hvor det faktisk skiftede, hvor jeg begyndte at reelt set tro en lille smule på Gud, det var da jeg prøvede, jeg ved ikke om jeg skal sige for sjov, eller sådan, det var ikke for sjov, det var bare for at prøve at bede. Det skal lige sige, jeg har for nylig fået et nyt job, meget relevant for det her. Ja, det er det faktisk. Meget relevant, ja. Jeg har for nylig fået et nyt job i et mediebureau. Vildt glad for det. Det startede til lige før nytår, hvor en anden, jeg kendte igennem Unge Iværksættere, ringer til mig og siger, kunne du være interesseret i et fuldtidsjob? Han har drevet et mediebureau hen over de sidste år. Han blev også student i sommer. Ja. Har drevet det lidt, mens han stadig gik i 3.G, og ellers gået fuldtid på det efter. Ja. Og skal han så bruge en fuldtidsansat og siger, vil du ikke lave noget content for mig på fuldtid? Hvor jeg så siger, ja, vi ender med at tage en samtale. Han siger, jeg vender tilbage, jeg skal lige finde ud af, om du er den rette, og så videre. Og så ringer jeg sådan der, jeg tror en uge efter, vi har haft det møde der.
og siger, hey, er der nogen update? Hvor han så lige siger igen, ja, der går nok lige 2 uger mere, før du får svar. Hvor jeg siger, helt fair, tænker ikke rigtig videre over det. Prøver samme aften og faktisk bede, som vi var. Altså til Gud. Ja, det er præcis. Aner ikke, hvordan man gør det, men du ved, jeg siger bare noget i Du stil. prøver det bare fra. Jeg siger bare noget i stil med, fucking, Kære Gud. hvis du findes, så vis mig et eller andet tegn, eller noget i den stil, ikke? Ja. Hvor dagen efter, hvor jeg jo lige har fået at vide, der går nok 2 uger, før jeg får svar på det job. Ja. Så ringer min nuværende chef så og siger, ved du hvad, vil du ikke starte i februar? Præcis. Hvor jeg så tænker, wow. Ja. Nu er, altså jeg har tidligere, siden jeg flyttede ind til København, har jeg været tjener, som jeg, du ved, mega nice sted, mega nice kollegaer og så videre, men det er ikke super fedt. Nej. Fordi, altså, Der kan og være de deal der med kunder, alle de der kan der være de der Karens, kunder. Ja, lige præcis. Der kan være kunder, der virkelig bare gør det til lort. noget af en oplevelse. Ja, Altså. ja, lige præcis. Så du ved, den her, det er jo en kæmpe mulighed, som vender helt rundt på min hverdag jo. Ja. Og det var da jeg begyndte en lille smule mere at tro på Gud, fordi at du ved, jeg har lige bedt, og så kommer den her kæmpe nyhed bare lige. Ja, det er jo lidt tankevækkende, at du dagen inden for at vide, der går måske lige der en går uge, 2 2 uger. uger. Du beder om aftenen, og dagen efter, så får du en opringning og siger, ved Lige du hvad, præcis. hvis du vil have jobbet, så er det dit. Lige præcis. Og det må, altså, det ville fandme også sætte tanker i gang hos mig, Ja. hvis det havde været mig. Og det er jo ikke fordi, at du ved, jeg bare tænkte lige der, okay, Gud findes. Nej. Men det fik mig længere derhen imod. Ja. Fordi, ja, som du siger, det fik virkelig tankerne i gang. Ja. Og det er jo, ja, 1,5 måned siden nu, cirka, lidt mere. Ja. Næsten 2, tror jeg faktisk. Hvor du ved, siden da, der er det bare, du ved, der har været nogle, altså, jeg er blevet gladere. Ja, jeg har fået det her job, som jeg endte med at blive mega glad for. Der er bare kommet styr på flere ting i mit liv, vil jeg sige. Og det er ikke fordi, jeg er stadigvæk ikke 100% overbevist. Men jeg har det sådan, der er sket så mange gode ting, siden jeg begyndte at tro på Gud, at jeg kan ikke se nogen grund til ikke at gøre det mere. Nej. Og det kan sagtens være at tage fejl, det kan sagtens være, at Gud ikke findes, det kan sagtens være, at hele Bibelen er en bunke bras. Ja, selvfølgelig. Forstå mig ret. Men så længe, at mit liv bare er blevet langt mere positivt, så kan jeg virkelig ikke se nogen grund til ikke at blive ved med at prøve at gå i kirke, og at lære mere omkring det. Det startede jo lidt med, du ved, jeg havde den der tanke, jeg vil bare gerne lære mere om kristendom. Ikke fordi jeg nødvendigvis tror på det, men jeg vil bare gerne lære lidt om det, for at samle mig noget mere viden. Ja. Så jeg startede, det første jeg gjorde, det var at gå i kirke, det tænkte jeg om søndagen, det var det første step. Og ja, så skete alt det her. Men nu er det ikke fordi, vi skal komme... Det var måske... Det ikke handler om kristendom og sådan noget den her gang. Nej. Lige nu handler det om at introducere, hvem vi er og sådan noget. Så det var måske lidt det er nok, det er måske en lang introduktion til, hvad der er sket for dig det sidste stykke tid. Men vi kan måske spole lidt tilbage i tiden og så finde ud af, hvor er du egentlig fra? Hvad har du, altså... Ja, hvad det var et helt andet sted. Før gymnasiet, skal vi starte der? Ja, det synes jeg. Jeg er jo vokset op... Valdemar er jo vokset op i Køge, hvor vi endte med at gå i gymnasiet sammen. Handelsskole. Ja, jeg vil sige, at Niklas han er vokset op på det, man kalder på... Hvis I alle sammen kender Lars Tønskyds marker, så er det sådan lidt længere væk fra der. lidt længere der. Ja. Det er der Niklas han er fra. Ja, derude, hvor jeg tænkte, der må være en eller anden fed metafor, det var der ikke. Langt ude, lad os sige det sådan. Gået i folkeskole. Rødvig, ja. Rødvig. Jeg har gået i skole i Rødvig. Boede i en endnu mindre by, Lille Hedinge. Ja, præcis. 2 kilometer uden for Rødvig. Cirka 30 kilometer uden for Køge. Og ja, der gik jeg i folkeskole, så det vil sige, da jeg startede på gymnasiet i Køge, kendte jeg ikke super mange, især fordi, at næsten alle fra min folkeskole gik på efterskole, og jeg gik direkte videre, hvilket vil sige, ja, jeg var faktisk ret alene, lige da jeg startede på handelsskolen. Ja. Der lærte vi jo heller ikke hinanden at kende lige til at starte med. Det var jo først i vores rigtige klasse i grundforløbet. Men ja, så jeg var meget alene
lige da vi startede der. Ja. Tænker jeg, at du havde en del flere, du kendte, da du Ja, startede. det skal jeg også sige. Jeg tror måske også, jeg er en lidt mere, det er jo ikke fordi det handler om, men jeg tror, jeg er en lidt mere ekstrovert person, end du er. Var du, altså jeg vil sige, Jeg var i hvert fald. Du er blevet langt bedre til det der med at... jeg var virkelig introvert, og jeg var virkelig, jeg vil kalde mig selv en nørd, Ja, sådan der, før jeg startede i gymnasiet, en god chat, imens vi gik i gymnasiet. Jeg har ændret mig virkelig meget hen over de sidste sådan, 2 år. Men jeg var virkelig, jeg havde ikke nemt, da jeg startede på gymnasiet. Du kan jo også fortælle, hvad du tænkte, da vi startede i klasse sammen. ja. Hvad tænkte du Ej, der? jeg tænkte jo det skal jo være lidt det, som Niller siger. Jeg tænkte jo lidt, Niller, du var lidt... du var en one of a kind. Du var lidt... du var anderledes, end hvad vi størstedelen af de andre i klassen i hvert fald var. Virkede det som om. Du snakkede ikke så meget, og jeg følte, at i starten, det meste af det, du sagde, det var sådan lidt... halvunderligt. Det var nogle lidt mærkelige ting, der kom ud af munden på dig, synes jeg. Men så lærte jeg dig at kende. Jeg gav dig en chance. Og nu sidder vi her, og vi har startet et podcast. Og det, altså, hvem fuck skulle tænke det? Altså, du er en af mine bedste venner. Og det har du været, altså, næsten lige siden jeg mødte dig. Og det er jeg er fandme glad for, at jeg gav dig en chance, fordi... Hvor lang tid, der gik lidt tid, fra vi startede i klasse sammen, til at vi sådan der begyndte at snakke og blive venner. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid der gik. Jeg gik i hvert fald 2-3 måneder, tror jeg. Ja. Vi startede i klasse. Altså jeg vidste ikke rigtigt, du ved, der blev meget hurtigt dannet nogle grupper i klassen. 100. Ja. Så det var meget almindeligt. Og jeg vidste ikke rigtigt. Jeg prøvede lidt forskellige steder, tror jeg, i starten. Men endte jo med, du ved, altså efter du gav mig en chance, og vi begyndte at snakke mere, og så hørte jeg jo til sidst med i den gruppe, og blev også pissegode venner med resten. Ja. Kæmpe legendary group, altså. Er så sindssygt, mand. I skulle bare vide, hvad fanden vi har lavet, mand. Desværre heller ikke ser så meget. Nej, efter man bliver voksen. Det er jo mega svært, når man går ud, fordi alle laver noget forskelligt. Der er jo et par stykker i værnepligten. Jeg har flyttet herind, du ved, for job. Men er der egentlig noget i forhold til at komme tilbage til hvem Niklas var inden handelsskolen? Er der noget i din barndom, du vil sige, som der har gjort dig til den, du er? Er der sket et eller andet i din barndom, hvor du tænker, holy shit? Jeg ved stadigvæk ikke, hvem jeg er. Lad os sige sådan. Nej, det er også et stort spørgsmål. Hvem er jeg? Det vil jeg give dig ret i, men er der sket et eller andet, hvor du tænker... Altså, jeg vil sige, jeg tror, jeg har været meget usikker på, hvordan det så ud. Ja. Og det har nok været en stor del af det med, at du ved, jeg har været meget introvert. Ja. Det er jo klart, når du er usikker på dig selv, så ja, det hænger jo lidt sammen, ikke? Ja. Heldigvis har jeg ikke sådan nogle problemer mere. Men ja, især i folkeskolen nok. Og det skal jo ikke lyde som, jeg har jo også mega fede venner i folkeskolen, som jeg også stadigvæk snakker med hister her nu. Men ja, jeg var jo introvert, og det kommer nok af, at jeg var usikker på mig selv. Hvor jeg tænker, du er meget modsat. Jeg er kæmpe modsat. Kæmpe modsat. Kæft, mand. Jamen altså, jeg er jo faktisk også til at starte med, i starten af mit liv, der voksede jeg også op ude på landet faktisk, i noget, der hedder Fløjterup. Ja, der er ikke mange, der har hørt, det ligger lige ude for noget, der hedder Tureby, tæt på at følge. På en gård, hvor mine forældre de var sammen, og de blev skilt, da jeg var meget, meget lille. Du gik også i folkeskole i Køge, ikke? Jo, jeg gik på Køge Privat Realskole. Ja, er det alle 9 år? Alle 9 år. Alle 9 år. Lige 0. klasse, tror jeg gik et halvt år på Skovboskolen, eller hvad fanden den hedder. Og så skiftede jeg. Men jeg har boet på landet. Mine forældre blev skilt i en meget, meget, meget ung alder. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad der skete. Jeg kan heller ikke huske, at min far han så fandt sin nye kæreste. Hvor gammel var, altså... Jeg tror, jeg var 3.
Altså, der husker man jo ikke en skid. Nej, selvfølgelig. Men jeg vil da sige, jeg har haft i min barndom har jeg da haft en del moments, som der har gjort mig til den, jeg er. Mm. Jeg har aldrig været bange for at snakke med nye mennesker, fra da jeg var lille af. Min bonusmor, da hun fandt min far, når vi tog ud for at handle og sådan noget, så gik jeg hen til fucking random mennesker, og så snakkede jeg med dem, da jeg var lille. Og det har hun aldrig sådan rigtig gjort, og det har min stedstorbror, eller bonusstorebror og bonusstoresøster aldrig gjort. Og det er sådan noget, du stadigvæk gør. Og det gør jeg stadig. Og det er det, jeg synes, det er det, jeg synes, der er noget af det fedeste ved dig. Ja, altså, ja, 100. Virkelig. Ja. Altså, lad mig give et eksempel til dem, der sidder og ser det her. Forleden der, den dag, her i forgårs, da vi var på café, så skal vi hen til S-toget. Nå ja. og så siger manden bare til... Skal så sige, jeg så, der kommer et S-tog, det S-tog, vi skal med, og jeg ser sådan et par kæmpe store lyserøde briller. Og jeg tænker bare, fuck, de er seriøst fede. Og så har han rullet vinduet ned jo. Ja. Og så går du bare hen til ham og siger, fuck nogle fede briller. Ja, præcis. Totalt random, siger bare, fuck nogle fede briller. Og så går vi, han siger så i lige måde, fordi jeg havde dem her på, ved I lige, hvor fede de er, men altså, han siger det, og vi går ind i toget, og så når vi står af, så stikker han jo hovedet igen, fordi det skal han jo basically på hver station. Så kigger jeg på ham, smiler, og så siger jeg til ham, jeg synes, han må have en fantastisk dag. Og det er vigtigt for mig, at folk ligesom... En ting er, at der er mange selvfølgelig, der siger, hvis de har været ude at spise, og tjeneren kommer ind med regningen, så siger du selvfølgelig måske god aften, eller du siger god aften til den, der sidder bag kassen i Netto. Ja, det er man jo lidt tvunget til, føler jeg. Præcis. Men bare sådan nogle random mennesker, og mennesker. begynder at snakke med dem. Så jeg også til dem på Espresso House i dag, at de var den bedste kaffe, jeg nogensinde har fået, mand. Blev simpelthen så glad. Jeg har aldrig oplevet en, der gør det lige så meget som dig. Altså bare sådan der, giver komplimenter ud altså over det hele. Ja, det er fordi, og jeg synes, det er mega fedt. Ja. Og jeg er også begyndt selv at gøre det en lille smule. Ja. Men det er jo også på en eller anden måde, det er jo ikke normalt i Danmark så meget i forhold til, altså vi er jo meget inde. Det skal vi ikke snakke om nu heller. Det snakker vi om næste gang. Det er det, vi skal introducere det til næste gang. Det er rigtigt. men det er ikke normalt. Nej, det er ikke normalt, det vil jeg give ret i. Og det er derfor, jeg synes, det er så fedt. Altså, jeg undrer mig nogle gange lidt over, sådan der, hvorfor vi er så lukkede i forhold til sådan fremmed. Ja, altså, men igen, tilbage til min barndom, så er jeg sådan lidt, altså, I må undskylde, det er så rodet det her, men det er nok det er første gang, rodet, ja. Ja, men det er første gang, vi optager en podcast, og det, altså, vi gør det for hyggens skyld, så vi håber, I vil være banan med det. Men noget af det sådan der, i min barndom, hvor jeg har tænkt, shit, det har egentlig gjort mig til, hvem jeg er. En kæmpe faktor under det har, som du ved, nu kommer jeg til at sige det på Open Podcast. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer til at se det, eller min mor kommer til at se det. Men min mor, hun er jo tidligere alkoholmisbruger, og hun drikker faktisk stadig. Måske lidt mere under kontrol, end hvad hun har gjort. Men hun har, siden jeg kan huske, føler jeg, hun har drukket alkohol. Og i starten vidste jeg jo ikke, hvad alkohol var, fordi jeg ikke var gammel nok til at forstå det. Men da jeg så begyndte at forstå det, så var jeg sådan lidt, shit, altså min mor, hun er ikke ligesom de andre. Jeg var bange for at invitere venner med hjem til mig, fordi, at, i hvert fald når jeg var hos min mor, fordi jeg synes det var pinligt. Det har jeg også sagt til hende nu. Det gjorde jo også, at jeg i en meget, meget, meget tidlig alder skulle tage mig af min lillebror. Hvilket jeg selv synes har gjort, at jeg har blevet meget voksen i en tidlig alder, i en alt for tidlig alder. Og det har været med til at gøre mig til den person, jeg er i dag, i og med, at jeg føler, at jeg er blevet meget voksen. Og efter jeg er flyttet ud, føler jeg, at jeg kan håndtere meget mere. Fordi der ikke er, altså, når man har sådan en svær periode i sit liv, i nogen alder, så er det meget, man jonglerer med på én gang. Så føler jeg, at der er meget nu, der skal til for, at jeg kommer op på det niveau, hvor jeg skal jonglere med så meget. Så det har 100% været med til at skabe den, jeg er i dag. Og jeg er mega glad for, at jeg har haft min far og min lillebror igennem det her, fordi de to, som der virkelig har forstået, hvad det er, jeg har været igennem, specielt min lillebror. Så det er sådan der, det er nok det i mit liv, der har været vigtigst for, hvem jeg er i dag. Det er faktisk, og det lyder lidt sygt i hovedet at sige, men det er, at min mor, hun har drukket og været alkoholiker. Ja.
Fordi det har gjort, at jeg skulle tage, hvordan jeg er derhjemme, og skulle omformulere det til, hvordan jeg er i skolen. Altså, jeg er på en helt anden måde, da jeg var mindre, fordi jeg ville gerne være ham, der virkede udadvendt, glad, smilende hele tiden. Så folk ikke troede, der var noget galt, da jeg altså derhjemme. Ja. Der var aldrig nogen, der tænker, Der er jo ikke nogen børn, altså, der burde gå igennem sådan. nej, 100%. Men der er jo heller aldrig nogen, der tænker, og det er også derfor, jeg tror, jeg er så udadvendt, der er aldrig nogen, der tænker, at den person, der er gladest i rummet, eller mest smilende, eller mest udadvendt, jeg tror ikke, folk tænker ikke over, hvordan har den person det faktisk i sit privatliv. Og det er sjovt, du siger det, fordi jeg har tit hørt det der med, og det er lige netop den person, der virker glad, som faktisk som kæmper med det værste. Ja. Størstedelen af gangen er det i hvert fald. Ja. Og ja, men som du siger, man tænker ikke over det. Nej. Og det er jo også farligt på en eller anden måde, altså at man har den tendens til at gemme det væk. Ja, det er mega farligt. Fordi, altså, man kan sige, det er jo lidt svært med børn, og det er også derfor, du ved, jeg siger, at der er jo ikke nogen børn, der fortjener at gå igennem sådan noget. Men du ved, folkeskole, tidlig folkeskole især, der er det jo ekstremt svært, ekstra svært at snakke om sådan nogle ting. Men jeg er da sikker på, i gymnasiet, nu tænker jeg, at du havde det endnu allersværest tidligere hen. Ja. Men lad os sige, at dig eller en af de andre i vores vennegruppe havde gået og dealet med noget shit, og de havde sagt det, så er jeg da sikker på, at vi alle sammen ville være mega supportende, selvom den person måske havde været mega bange for, hvordan vi ville. 100%. Det har der altid været med vores vennegruppe. Vi har altid været gode til i vores vennegruppe at lave sjov og tage pis, og aldrig sådan rigtig være seriøse i skolen eller noget. Men når det lige kommer til en af os, og hvordan vi har det sådan helt i bund og grund, hvordan vi har det inde i, der føler jeg altid, at vores vennegruppe har været gode til det der med at lytte, og virkelig give a fuck, når det kommer til punktet. Ja. Lidt tilbage til det, du sagde med din mor og så videre, og hun har drukket. Jeg vil sige, det er jo mega forfærdeligt, og jeg har kun været mega heldig. Selv mine forældre er også skilt. Gjorde de også meget tidligere, eller jeg tror, jeg var 6 år. Så jeg kan nok huske det en lille smule bedre, men stadigvæk ikke super meget. Jeg var 6 år. Ja. Men de har begge to, det er noget, jeg har snakket med meget om, i starten især, der har mine forældre været enige om, at de stadigvæk skulle kunne snakke sammen for min skyld, og stadigvæk være gode venner, og stadigvæk kunne holde min fødselsdag sammen. Jeg ved, der er rigtig mange med skilte forældre, som holder 2 fødselsdage, og det forstår jeg godt i en eller anden grad, fordi at forældrene kan være meget uvenner, men jeg er mega glad for, at mine forældre stadigvæk har kunne, snakke sammen og være sammen. Ja. Og de er også begge to, der er ikke nogen af dem, der har alkoholproblemer. Så ja, selvom de er skilt, så har jeg været ret heldig, ved at sige. Ja. Så det du spurgte om det med, om der er et eller andet i min barndom, der har gjort mig til en person. Der er ikke noget sådan i samme grad, som det jeg har oplevet. Som det du har oplevet, nej. Nej, det er der ikke. Nej, men så blev vi, nu siger jeg, vi blev ikke voksne, men vi blev gamle nok til at gå i handelsskolen. Jeg møder Niller. Niller møder mig. Som jeg sagde tidligere hen, så følte jeg, at Niller, han var lidt en, ja, som han selv sagde, nørd. Han var en kæmpe taber. Kæmpe ekstrovert. Introvert, mener. Introvert, ja, præcis. Kæmpe introvert. Og det virkede faktisk også lidt som om, at du sagde ting, som du ikke rigtig mente, men du sagde dem for at prøve at passe ind. Det kan jeg godt følge dig i. Det føler i hvert fald sket nogle gange. Men hvad tænkte du, altså, jeg ved størstedelen af folk, der møder mig, hvad de tænker om mig. Men hvad tænkte du om mig? Det er sikkert det samme, men hvad tænkte du om mig? Det er nok det samme, ja. Jeg tænkte, du var den type, der, ja, du er selvfølgelig ekstrovert, men nogle gange, at du også bare sagde ting, altså, det er virkelig svært. Altså, jeg ved jo ikke, klassens klovn, det er virkelig svært, den kunne jeg også godt fedt på mig selv på en eller anden måde, fordi jeg lige netop sagde ting for at virke sjov, som i virkeligheden ikke var særlig sjovt. Gjorde nogle dumme ting. Men du kan virkelig godt lide opmærksomhed, lad mig sige sådan. Der er ikke noget, jeg elsker mere end opmærksomhed. Altså, det står
Det kunne være mit mellemnavn. Altså, hold nu kæft. Og der, enten så elsker man det også, så hader man det, tror jeg lidt. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, der er faktisk, det er faktisk ikke helt det normalt, folk tænker om mig. Det folk normalt tænker om mig, er jeg er kæmpe egoist. Og jeg er sådan, jeg er et menneske, som der har en udstråling, som er, jeg er ikke egoist, jeg er bare bedre end dig, agtigt. Men det hænger også lidt sammen, synes jeg. Det der med at elske opmærksomhed. Ja, Eller det ved jeg ikke. Nej, jeg har aldrig set dig som egoist. og det er jeg glad for, du synes. Det er rigtig Jeg har glad bare for, du set synes. dig som den person, der elskede opmærksomhed allermest. Ja, jeg var jo faktisk kendt som den i vores klasse, som der slikkede mest røv. Jeg tror også, det var størstedelen af mine karakterer, der var gode. Det var røvslægning på lærerne. Men som jeg sagde, da jeg gik ud af handelsskolen der til vores mission, der sagde jeg jo også, at jeg havde fået kantmærke i røvslægning. Altså det er, hold nu kæft, min tunge, den har været brun efter 3.G's afslutning. Men Ikke lige så meget som en anden, som jeg ved ikke, om vi skal måske ikke nævne, men jeg tror begge to, vi kan blive enige om, hvem der har ja, det er rigtigt. haft en endnu mere brun tunge. Ja tak. Ja tak, ja tak, ja tak. Hankøn eller hunkøn? Hun køn. Ja tak, yes, så er vi er helt enige. Som vi selvfølgelig ikke nævner. Nej, det gør vi ikke, af ren respekt. Ja. Øhm, Det kan også godt være, at dem, vi har gået i klasse med, ved, hvem vi snakker om, hvis de ser det her. ja, I ved. Ja. Og hvis personen selv ser det. Fuck. Nej, det er ikke det. Det er ikke det skal handle om nu. Men Men ja, nu vi har snakket om, hvem du var, hvem jeg var inde. Vi har snakket om kort, hvem vi var i gennem gymnasiet. ja. Men altså, som du sagde, så sidder du og arbejder for et sådan noget. Skal vi snakke om, hvad vi laver? Ja, det synes jeg, og måske hvad du har planer. Eller vi Ja. har planer i fremtiden. lad os gøre det. Skal jeg starte med det? Det synes jeg, du skal. Jamen som jeg også nævnte før, jeg har jo for nylig fået job i et mediebureau. Det er jo en startup, relativt ny startup. Stadigvæk. Jeg var den første ansatte. Og din chef, altså, ud fra de gange, jeg har set eller hørt om din chef, kæmpe champ. Altså, Ja, virkelig... Jeg er sgu også glad for min chef, vil jeg sige. Altså, vi er jo samme alder. Han er 2 måneder ældre end mig, tror jeg. Ja. Men jeg har jo aldrig haft, at jeg jo på mit sidste job, der var min chef kun 23, tror jeg, eller 23. Men mega fedt at have en chef på samme alder, fordi man lige netop kan lave sjov om alle mulige ting, som man ikke ville kunne, hvis man har en chef på 30 eller 40 år. Fordi man relaterer til mange flere ting. Du ved, min første arbejdsdag, der var vi i byen efter. Han startede med at sige, fordi jeg skal lige sige til folk, der ikke kender mig, jeg er virkelig ikke den store alkoholtype. Nej, der er vi virkelig forskellige. Der er vi jeg rigtig er forskellige, kæmpe alkoholtype, og du er kæmpe no-go, når det kommer Kæmpe til det der. anti-alkohol. Jeg drikker en gang imellem. Lidt. En gang imellem drikker jeg også meget måske. Men når jeg siger meget, så mener jeg meget for mig, fordi jeg kan ikke drikke særlig meget. Men ja, generelt drikker jeg ikke så meget. Og så startede det jo med, at vi bare skulle have en enkelt øl for at lige at fejre min første arbejdsdag. Hvor at det endte med, at jeg var stangvissen. Lad mig bare sige det sådan. Men det skal så siges, Niklas bliver stangvissen efter 2,5, 3 øl. Okay, det er også at presse den, vil jeg sige. Ja, måske lidt. Det er men at presse den en lille smule. Ja, men altså, Men ja, man ved altid, når man går ud for at drikke en øl, så bliver 1 til 2, 2 bliver til 3, og så lige pludselig så... ja. Men jeg kom jo fra det med min chef, og jeg er jo bare mega glad for, at du ved, han er en person, jeg kan tage ud og drikke med, lave jokes med, som vi begge to relaterer til. Alle sådan nogle ting. Det er det fedeste at have en chef på ens egen alder. Der må sige sådan. 100%. Det er jo, vi laver, ja, jeg kan jo måske lige hurtigt gå i detaljer med, hvad vi laver. Vi laver jo TikTok-markedsføring. Ja. Mega fedt. Altså, jeg tror faktisk, jeg undervurderer lidt, hvor fedt det faktisk er, fordi du ved, jeg sidder og laver TikToks til dagligt. Det er jo, ja, jeg tænker, det er noget, mange drømmer om. Ja, 100%. Og det er jo også det, der er gået op for mig, især efter jeg har fået det. Altså, det er jo det fedeste i verden. Og jeg har også sagt til min chef flere gange, altså prøv at, jeg er så glad for, at jeg vågner op mandag morgen og tænker, yes, jeg skal på arbejde. Lige præcis. Og det er jo noget, de færreste gør.
Og jeg tjener ikke super mange penge på det nu. Jeg tjener en fin løn. Men det der, når man godt kan lide sit arbejde, så handler det jo ikke om, hvor meget man tjener, Lige men præcis. faktisk, hvad du laver. Lige præcis. Og jeg kører rundt, og jeg er pisseglad for mit arbejde, og det er jeg ultra taknemmelig for. Ja, og det er sådan, det skal være. Ja. Men er det noget, du har planer om, du skal gøre for resten af dit liv? Eller har du andre Nej. visioner i dit liv, hvad du gerne vil opnå? Jeg har mange ting, jeg gerne vil, og jeg aner ikke, hvor lang tid jeg kommer til at lave det her. Det kan være, at det er 3 år. Det kan være, at det er 10 år. Det aner jeg ikke. Men jo, jeg har mange ting, jeg gerne vil. Vi snakkede jo forleden om, at jeg på et eller andet tidspunkt i mit liv virkelig gerne vil flytte til Italien. Ja, Mega random måske, men jeg elsker virkelig Italien. Jeg har en eller anden også et dejligt sted. love for kulturen. Altså alt ved det land. Altså, Så er du også flotte piger. det er en anden ting. Det er bare en bonus. Ej, det vil jeg også sige, vi har i Danmark. Ja, 100%. Vi har den bedre halvdel af skalaen, hvis man kigger på andre lande. Der er vi sgu også meget heldige. Men ja, vi snakker om, du gerne vil lave en café. Jeg vil gerne lave en café. Jeg vil gerne bygge en café. Ikke bygge. Hvad kalder man det? Jeg vil gerne stifte en forretning, altså en café. Ja. Og jeg kan måske lige sige, altså jo, jeg har altid haft en idé om, at jeg gerne vil tjene mange penge. Og det lyder meget overfladisk. Og det er det også. Den idé har alle mennesker har haft den. Ja. Jeg tror måske, jeg har tænkt lidt mere over det, end mange andre. Og ja, det er meget overfladisk. Altså, jeg tror, du har tænkt mere over det i den form af, at du har tænkt meget strategisk, og du har tænkt det meget langsigtet i, hvad du skulle gøre for at nå dine mål. Præcis. I form af, at du skulle tjene mange penge. Og det, jeg har lært inden for det sidste år faktisk, det er, at det er sgu pisse lige meget, hvor mange penge man tjener. Ja. Hvis man laver noget, man elsker. Ja. Og det er jo også der er en af de grunde til, at jeg har den idé om, at jeg gerne vil starte en café i Italien, hvilket er sygt random, men ideen om, du ved, at bo i et land, hvor jeg elsker kulturen, og møde ind i den café, og et sted, måske lave den et sted, hvor der er mega mange turister, for at møde ekstremt mange mennesker. Altså, det er sgu bare noget, jeg tænker vil være mega fedt, og ikke noget, det tror jeg ikke, man tjener sygt mange penge på. Men du ved, som sagt, det er sgu ikke det, der er det vigtigste mere. Det vigtigste er at lave noget. Jeg vil sige, en af de vigtigste ting for mig, det er, at mit liv ikke bliver kedeligt. Og prøve så mange ting som overhovedet muligt. Ja. Det er faktisk det, jeg tror, vi er her for, hvis man kan sige sådan. Altså, Du lever jo lidt efter det der, som man altid siger, YOLO, altså you only live once. Ja, så altså prøve så mange ting i mit liv, som jeg overhovedet kan. Ja. Og have det sjovt samtidig. Men ja, lige nu arbejder jeg i det her marketingbureau. Ja. Og det er jo planen de næste par år i hvert fald. Ja. Og bygge den forretning op sammen med min chef, og vi ansætter forhåbentlig også på et tidspunkt flere, når det bliver større. Ja. Men ja, det er planen lige nu, og så ser vi, hvad der sker. Men hvad du starter jo nu her efter sommeren Ja. på noget. Det kan du fortælle lidt om. Ja, jeg har jo siden jeg var lille, jeg har faktisk altid gerne vil være professionel amerikansk fodboldspiller. Men det, jeg har indset, hvis ikke du er født i Amerika eller i USA, så er det fucking svært at opnå. Ja. Fordi det er bare sværere. Det er jo ikke en stor ting her. Ja. Nej, overhovedet ikke. Der er ikke særlig mange klubber, og altså, der er ikke så mange, der spiller der overhovedet. Min anden go-to har altid været forsikringsmatematiker eller revisor. Ja. Og så blev min storesøster revisor inde hos Deloitte, og hun har bare snakket om det, og hun synes, det er fedt, fordi man bliver udfordret, og altså, det er ikke du har ikke samme hverdag. Jo, du laver måske samme opgaver, men altså, det er forskellig grad af, altså, hvor svært det er, eller altså, forskellige ting. Det er aldrig den samme hverdag, du har. Ja, og det vil jeg også lige afbryde dig hurtigt og sige, det er jo også noget af det fedeste ved det, ved at være i det marketingbureau. Jeg har sjældent 2 ensdage. Ja, præcis. Og selv hvis at du laver noget, som du godt kan lide, hvis det er præcis det samme, du sidder og laver hver eneste dag, så bliver du sidst træt af det. Meget. Og det tror jeg ikke, man kan undgå.
Selv hvis du virkelig godt kan lide det. Ja, men så vil jeg altid gerne vil være revisor, og så på handelsskolen, der kom der noget, der hedder masterclass, som Deloitte de afholder, hvor der kommer 2 revisorer ud, ligesom og lærer dig om det, og så kommer du ind på Deloittes hovedkvarter i København, og så har du en test og ser, hvordan det er gået i forhold til, hvad du har lært og sådan noget. Og jeg var mega betaget af læringen, der er på det kursus. Så jeg søgte faktisk revisor traineeplads hos BDO. Jeg var til samtale derinde, og lige pludselig så får jeg at vide, at hvis du vil, så starter du til september. Fedt. Og jeg blev sygt glad. Det Og lige siden har jeg set frem til det. Jeg ser stadig frem til det. Jeg får et større og større smil, jo tættere på jeg kommer. Så det starter jeg til her efter sommer. Så starter jeg som revisionstrainee, og det er jo så ligesom det, jeg har tænkt mig at fokusere på. Og hvor lang tid tager det så? Prøv at høre, det ved jeg slet ikke. Det ved man slet ikke. Eller hvis det kommer an på, om du studerer skole fuldt ud, eller om du tager aftenskole og sådan noget. Ja, okay. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det jeg siger, men 10 år tror jeg måske. Ja. Hvis du skal være statsautoriseret i hvert fald. Men min drøm er ikke at være revisor til jeg dør. Nej, det skulle jeg lige til at spørge om. Sådan der. Hvordan længere sigt? Hvad vil du gerne? Længere sigt, det er faktisk sjovt, men vi sad jo og snakkede om det. Du ville gerne starte en café, og det blev jeg jo kæmpe hugdag. Kæmpe genial idé. Jeg elsker vin. Ja. Elsker vin. Jeg arbejder på en vinbar faktisk. Og det er igennem der, jeg har lært at elske vin. Og altså, du ved, der er ikke noget vin, der er ens. Så jeg fik ideen om, måske faktisk på et tidspunkt, tage til måske Frankrig eller Italien, og så starte min egen vingård, og så producere min egen vin. Fordi det synes jeg kunne være spændende. Det var også mega spændende. Ja, 100%. Altså jeg er jo ikke, som sagt, generelt drikker jeg jo ikke så meget. Nej. Men jeg er heller ikke så meget inde i vin. Men derfor synes jeg stadigvæk, det lyder mega fedt og spændende. Så det er jo, men det er jo ikke noget, jeg siger, jeg skal lave om 15-20 år, men det er noget, jeg gerne vil opnå i mit liv. Så også måske, når du er ældre. Ja, præcis. Men jeg vil gerne have min egen vingård på et tidspunkt. Det synes jeg kunne være sygt spændende. Producere min egen vin. Det er sådan noget, der fanger min interesse. Ja. Så okay. Hvad siger du til, at når du startede i vingård, og jeg startede min café, så sælger vi din vin i café? Ja, det synes jeg lyder som en genial idé. Og så når folk er ude og kigge på min gård eller et eller andet efter vin, eller se så du ved rundtur på min vingård, så hvis de drikker kaffe, så er det fra Nillers Café House i Italien. Er der et eller andet, nu siger du enten Italien eller Frankrig, men er der et eller andet sådan der, fordi jeg jo, som jeg sagde før, jeg er obsessed med Italien, jeg er in love med Italien. Er der et eller andet sådan der land, som du virkelig bare tænker, fuck ja? Hvis det skal, i forhold til at producere vin, så er det, der er 2 lande, og det er Frankrig, og det er Italien. Heller måske faktisk nok en lille bitte smule mere til Frankrig, fordi jeg godt kan lide Pinot Noir. Og det er en druge til folk, der ikke rigtig sådan ved, hvad det er. Og til mig. Ja, præcis. Som bliver produceret flere steder i verden, men den er bedst i Frankrig. jeg føler, at de bedste af dem, det ud fra hvad jeg kan lide, så føler jeg, at de bedste af dem, det er dem, der kommer fra Frankrig. Ja. Men ellers så ville det skulle være i Toscana. Men det er så måske ikke Pinot Noir, det er bare nogle andre druer. Vi var jo i Toscana Ja, på præcis. studietur. Det er så flot, det er så flot. Mega flot. Så det er det, jeg gerne vil opnå i mit liv. Ja. Ja, du sagde jo selv at tjene mange penge, men det vigtigste er for mig at være lykkelig, have en familie og være sammen med. Præcis. Jeg vil gerne være økonomisk uafhængig, og det føler jeg, at man meget hurtigt kan blive. Og det vil alle jo. 100%. Men som jeg også tænker, som jeg sagde, som jeg har lært hen over de sidste år, som jeg tænker, at du også efterhånden har fundet ud af, altså, det er fandme ikke det, der er det vigtigste. Nej, det føler jeg virkelig, når man flytter hjemmefra. Nu ved jeg godt, at jeg lige er flyttet, men jeg føler, at man får et helt andet synspunkt på livet, når man er flyttet hjemmefra. Jeg føler, at man bliver man bliver voksen. Sådan der, føler jeg. Ja, lige præcis. Der sker et eller andet virkelig. Men ændrer sig meget hurtigt, vil jeg sige. Altså på en god måde, vil jeg sige. Ja. Også ens adfærd og sådan noget. Ændrer sig fuldstændig. Ja.
Jeg ved ikke, om det har måske også noget at gøre med det, vi flyttede hjemmefra, at vi faktisk, altså du ved, vi har jo også snakket om, mens vi gik i gym, for eksempel at starte en YouTube-kanal med vores drengegruppe. Og der skete bare aldrig noget. Det bliver jo aldrig sådan noget. Nej. Og jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at vi flyttede hjemmefra. Altså nu fik vi idéen i forgårs. Om at starte en fucking podcast, og nu sidder vi her og optager en podcast, hvor at det måske er en lille bitte smule rodet, men Jeg tror for dem, der sidder og ser det her, så er det meget rodet, vores samtale lige nu. ja, men Det kan godt være, at vi skal have lidt mere struktur over det. jeg tænker, vi med tiden, så tænker jeg, at vi får lidt bedre grip på det, og hvordan vi skal lave det ordentligt. Og det er jo en af de ting, som, altså det der med, du ved, man bliver bedre til at have en samtale, som hænger sammen efterhånden, så man gør det. 100%. Men nu tænker jeg, at vi har siddet og snakket i rigelig tid. Men hvad tænker du, vores næste episode skal handle om? Jamen vi snakkede jo om... Du kom jo lidt kort ind på det, meget hurtigt i den her samtale. Jeg synes, vi skal snakke lidt mere om det med, eller det synes vi jo begge to var en god idé, det med at snakke om dansk kultur. Ja, hvordan vi har gjort forskellige ting til dansk kultur. Ja, altså det med, hvorfor vi er så indelukket, og hvorfor det lige netop er underligt at snakke med fremmede. Altså det er jo vildt det der. Det så vi jo snakket om forleden. Altså vi starter en samtale om, at Præcis. du kan jo ikke gå rundt til... føler ikke, at jeg kan gå på gaden, og så kan jeg smile til en anden om morgenen og sige godmorgen. Og det er jo det, du gør. Uden personen tænker, Ja. der er et eller andet fuldstændig fucked up inde i mit hoved. Altså, Og det burde ikke være sådan. nej, præcis. Og jeg synes, det er mega fedt det der med, at du lige netop gør sådan nogle ting. Ja, Og jeg prøver jo også at gøre sådan nogle ting. Bare du ved, give kompliment til en fremmed. Ja. Det er jo mega fedt. Men det er virkelig ikke normalt i Danmark. Det er meget mere normalt. For eksempel i Italien, ja, for satan. der er det meget mere almindeligt. Og Ja, eller Thailand for den sags skyld, føler jeg faktisk også, det er mere normalt. jeg har aldrig været i Thailand, men Nej, det har jeg, men ja. Men også sådan der, som vi snakker om, du har set en TikTok, at det er nogle, altså, når folk begynder at kede sig eller et eller andet, folks første reaktion, det er at hive deres mobil op af lommen ja. og lave et eller andet totalt ligegyldigt. Når du går i metroen, eller i S-toget, eller bussen, eller whatever, alle har hovedtelefoner på og kigger ned på deres mobil. Ja. Og jeg gør det også selv. Det er ikke for at sige, at jeg er heldig. Nej. Og vi gør det jo også selv. Jeg skal lige sige, det er måske heller ikke, fordi det er det fedeste sted at sidde i en metro og kigge ud af vinduet, fordi der er undergrund, altså det er røvkedeligt at kigge på. Men hvis du kører i S-toget gennem landet, altså, så kan du lige så godt kigge ud af vinduet og høre musik. Pointen er bare det der med, at du ved, alle er begravet i deres mobiler, og det er det, der også gør det sværere at have den her samtale med en fremmed. Ja. Hvilket jeg tror, hvis det ikke var sådan, vil vi også skabe nogle relationer igennem altså sådan nogle meget random relationer med dem, vi møder i vores hverdag, som vi ikke får skabt, fordi vi netop bare er begravet i vores telefon, og det er sådan dansk kultur er, man snakker ikke med fremmede. Ja, så man kan sige, at vores næste episode handler måske lidt om, hvad vi har adapteret fra andre lande og gjort til dansk kultur. Så i hvert fald det med mobiler, at det er blevet mærkeligt at socialisere sig selv med andre mennesker. Og det med mobiler er jo ikke kun dansk. Nej, det er det, jeg mener. Det er alle verden. Alle lande i hele verden. Ja. Så det er sådan en ting. Måske dansk kultur vil være overemnet. Dansk kultur og... Ja. Hvad fanden ellers? Det er jo også mange ting. Men ja, det med... Overordnet set. Dansk kultur. Ja. Og så går vi lidt igennem det, tænker jeg. Lige præcis. Prøver at have en lidt mere sammenhængende og struktureret samtale, end vi har haft i dag. Ja, det tror jeg skal være en meget god idé. Ja. Skal vi... Hvor lang tid tror du, det har taget? Det har jeg absolut ingen idé om. Jeg har heller ikke en idé. Det kan være en halv time, og det kan være en time. Nej, det har ikke været en time. Det har været en halv time. Ja, det har nok ikke været meget mere end en halv time. 3 kvarter, tror jeg. 3 kvarter? Ja. Tror jeg, vi har siddet og snakket. Folk sidder og ser på de der 10 minutter, der er gået og tænker, fuck, I er dumme. Ja. Ej, det ved jeg ikke. Men altså, det skal da lige siges, at hvis I er nået til det her punkt i vores podcast, så... Som der nok ikke er mange, der er. Nej, men så vil vi bare sige tusind tak, fordi I har lyttet med. Altså, det betyder en del for os, selvom vi har sagt, at det er kun for hyggens skyld, vi gør det her. Men det ville da være rart, at folk så havde lyttet med og tænkt,
Altså, som sagt, vi kommer over til at snakke om alverdens ting. Ja. Planen er også, at vi gerne vil involvere vores audience, hvis man kan sige det, lidt mere Ja. ved at stille spørgsmål, og så måske snakke om dem. I kan jo, jeg tænker, I kan gå ind på vores Instagram. gå ind på vores Instagram. Der kommer vi til at lave nogle polls og nogle spørgsmål, sådan der, altså generelt. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal snakke om, til hvilke emner vi skal komme ind på, eller hvis I har nogle idéer til forbedringer. Forbedringer, det kan jeg lige så godt sige til dig nu, det er, at vi skal være mere struktureret i det, vi snakker om. Men det er første episode, altså. Bær lige af med os. Altså, Vi fik idéen for 2 dage siden. Ja, præcis. Så lad os lige, vi trækker lige vejret, og så håber vi, det er blevet bedre til næste gang i hvert fald. Ja. En lille smule. Ja. Og så bliver det bedre derfra, ikke? Men gå ind på vores Instagram. Kan jeg være vildt skulle sige, det er hver anden uge. Ja, vi optager søndag. Søndagen efter lægger vi det op, og så kører den sådan. Ja. Så det er hver anden uge, der kommer en episode op, ikke? Lige præcis. Men endelig gå ind på vores Instagram, Søndagskaffe. Ja. Det samme på YouTube. Med O, søndagskaffe, fordi man kan ikke skrive Ø. Nej. Og så på Spotify også. Man kan jo både lytte til det ved bare at lytte, men man kan også lytte til det ved at sidde og se, for vi sidder jo faktisk og optager det. Ja, til dem, der har set det her på TikTok. Nej. Hørt det her på Spotify. Så kan I også se det på YouTube. Og modsat, hvis I har set det, så kan I også bare høre det på farten. Hvis I tænker, vi er fucking grimme at se på eller et eller andet, så... Lige præcis. Ja, bare lyt til os. Bare lige til os. Og ellers så Kraftet med det er en lang outro, vi er i gang med lige nu. Det er Den det. har virkelig... Men ja, følg os på Instagram. Lad os afslutte den her. Nu korter jeg den ned. Følg os på Instagram. Søndagskaffe på YouTube. Søndagskaffe. Ja, men Søndagskaffe på YouTube, Instagram og Spotify. Så er vi glade for, hvis I har lyttet så langt, at I er nået hertil. Og så næste gang på vores næste episode, der snakker vi om dansk kultur. Og så vil vi da ellers bare sige tusind tak, fordi I har lyttet med. Og så håber vi, at I tuner ind næste gang. Vi ses om 2 uger. Ja.